var engang en ung prins, som boede i et vidunderligt slot i et meget fjernt land. Og skønt han havde alt, hvad hjertet kunne begære, var han forkælet, egoistisk og ukærlig. Men så en vinteraften kom en gammel tiggerkone op til slottet. Hun bad om ly for den bitre kulde og tilbød prinsen en enkelt rose i bytte herfor. Men hendes pjaltede udseende fik prinsen til at væmmes. Han afslog hendes gave og viste den gamle kone bort. Tiggerkonen advarede prinsen mod at dømme efter det ydre, for den sande skønhed findes ofte i det indre. Men prinsen viste hende atter bort, og der forvandlede tiggerkonen sig til en smuk troldkvinde. Prinsen faldt på knæ og bad om forladelse, men det var for sent, for hun havde set, at hans hjerte var koldt. Og som straf herfor forvandlede hun ham til et hæsligt udyr og forheksede hans slot og alle de folk, der boede der. Forfærdet over sin hæslighed gemte udyret sig på sit slot. Et tryllespejl var hans eneste vindue til verden udenfor. Den rose, som tiggerkonen havde tilbudt ham, var i virkeligheden en fortryllet rose, som ville blomstre til hans 21. år. Hvis han kunne lære at elske en anden og få sin kærlighed gengældt, inden rosens sidste blad faldt af, ville fortryllelsen blive hævet. Hvis ikke, ville han være dømt til at blive et udyr for evigt. Som årene gik, blev han mere og mere fortvivlet og mistede alt håb. For hvem kunne nogensinde lære at elske et udyr? Bonjour. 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 Der kommer bæren med sit brød som altid. Hans morgentur er triviel. Jeg har set det samme syn, siden vi kom her til byen. Den lille søde by. Godmorgen, Belle. Godmorgen, monsieur. Hvor skal du hen? Til boghandleren. Jeg har lige læst den mest vidunderlige historie. Jeg har min bønnesdag og en kæmpe der var. Marie, hent det flyt! Der går den pige, som er sær, det er hun. Hun går og drømmer for sig selv. Ikke mig i pigernes flok. I selv er hende nok. Hun er temmelig besynderlig, den bedre. Bonjour. Goddag. Og hils familien. Bonjour. Og hils din liv. Som to til mig. De er alt for dyre. Der må være mere i det her landsbyliv. Godmorgen, Belle. Godmorgen. Jeg kom med en bog, jeg lånte. Færdig allerede? Jeg kunne slet ikke holde op. Har de fået noget nyt? Siden i går? Nej. Pyt med det. Så låner jeg denne her. Den der? Men så er det jo tredje gang, du låner den. Det er min yndlingsbog. Det er om fjerne rige, fægtekampe, trylleri. Jeg er en forklædt prins. Hvis du er så glad for den, må du få. Nej, jamen. Tag den bare. Jamen, så tusind tak. Der går en pige, som er meget mærkelig. Hun virker temmelig speciel. Hun vil gerne virke klog. Hvis du blik ned i en bog, så er du ikke rigtig denne vel.
som solen selv. Jo, men bag det ydre skin er der vist et mærkeligt sind. Hun er ikke samme slags som os. Hun tænker ikke ligesom os. Er ikke samme slags som os. Du rammer hver gang, Gaston. Du er den bedste jæger i hele verden. Netop. Der er ikke noget bytte, der har en chance, når du lægger an. Ja, det gælder også piger. Sandt nok, Lefou. Og jeg har tænkt mig at lægge an på hende der. Opfinderens datter. Lige præcis. Det er hende, der bliver den heldige. Jamen, hun er jo... Den smukkeste pige i byen. Jo, men altså... Og derfor den bedste. Fortjener jeg ikke den bedste, Lefou? Jo, det gør du. Men, altså, du kan ikke... Jeg så fra starten, hun var lækker og smækker, og jeg besluttede med mig selv. Hun er byens bedste steg, hun er lige så smuk som mig. Jeg vil gifte mig og sætte bo med Belle. Der går han jo, hvor er han endelig? Monsieur Gaston, han er så sød. Min pen bliver rød. Min tanke synlig. Hvor er det dog et stort og dejligt rum. Bonjour. Pardon. Goddag. Louis, der skal vi bor der. Lidt fuld. Et pund. Undskyld. Jeg tager min kniv. Jeg skal forbi. Vi er så flinke. Jeg svæver på, at jeg får Belle til liv. For en pige som er noget særligt. I meget verden er for stærk. Det er sødt, hun er så sær. Hun passer ikke her. Hun virker lige besønderlig. Hun virker lige besønderlig. Dø dog! Godmorgen, Belle. Bonjour, Gaston. Gaston, må jeg få min bog igen? Hvad vil du dog med den? Der er ingen billeder i. Nogle af os bruger vores fantasi. Hør, Belle. Det er på tide, du får næsen ud de bøger og beskæftiger dig med vigtigere ting. Som mig. Hele landsbyen taler om det. Det er ikke passende for en kvinde at læse i bøger. Hun får fix idéer og begynder at tænke. Og... Du lyder som en for stenalderen, Gaston. Tak, Belle. Hvad med du og jeg går over på kronen og sælger på min jagttrofæer, hva'? Måske en anden gang. Hvad er der med hende? Hun er tosset. Han er fragt. Jeg kan ikke, Gaston. Jeg skal hjem og hjælpe min far. Far, den gamle tosse. Han skulle jo være på den lukkede. Tal ikke om min far på den måde. Nej! Tal ikke om hendes far på den måde, Lefou. Min far er ikke en galning. Nej. Han er et geni. Hvad i alverden skete der? Altså, hvis den her ikke er det mest stadige... Papa, er du uskat? Ja, jeg har da mest lyst til at opgive den her bunke skrot. Det siger du hver gang. Du vinder første præmie på markedet i morgen. Tror du virkelig? Ja, og bliver en verdensberømt opfinder. Tror du? Ja, det ved du godt. Nå, jamen, hvad venter vi så på? Ja. Så lad mig da lige kigge på den her en gang til. Ja. Hvis du rækker mig den der skævbenede nitter. Ja. Ja. Ja, tak. Ja. Ja. Nå, Belle. Havde du en god tur ind til byen i dag? Ja, jeg fik en ny bog. Mm-hmm. Papa, synes du, jeg er mærkelig? Bestemt. Mærkelig? Nej, hør, Belle. Hvor har du den idé fra? Jeg ved ikke. Ja, det er bare ligesom om, jeg ikke passer ind her. Jeg er der ikke nogen, jeg rigtig kan tale med. Men Belle, hvad med ham der Gaston? Han ser da så sød ud. Ja, han er da pæn. Jeg er indbilsk og ubehøvlet. Og papa, han har slet ikke noget for mig. Pyt med det. Ja. Når bare vi to, vi får denne her opfindelse til at virke, Ja. så får vi to et helt nyt liv. Hvor dejligt. Skal vi prøve at se, om den er der nu? Ja. Ja. Ja.
virkelig? Hjælp, jeg skal på markedet. Ja. Belle, det bliver helt nyt for os. Det bliver så spændende. Kan du have det godt, Belle? Og pas godt på det hele herhjemme, mens jeg er væk. Farvel, Papa, og god tur. Hvor er det mærkeligt. Jeg skulle jo have været her nu. Jeg må være gået forkert. Jeg rukker dem. Hvad? Nej! Ulve! Væk! Gå væk! Hjælp! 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 Hallo? Hallo? Den stakkels mand, han må være faret vild i skoven. Vær stille. Måske går han igen. Er her nogen? Ikke et ord, Lumiere. Ikke et ord. Det er jo bare fordi, jeg får vild ud i skoven og blev angrebet af ulve. Og nu har jeg mistet alle mine ting og mangler et sted at være i nat. Clocksworth, vær nu rar. Ja! Jo vist, monsieur, de er velkommen her. Hvem sagde det? Herover. Hallo? Det var da utroligt. Nu har du gjort det, Lumiere. Fantastisk. Det var da det største klokkeværk, jeg nogensinde har set. Ja, og fingrene væk fra det så. Det var da helt utroligt. Men det, man får... Monsieur, de er jo gennemblødt. Kom, varm dem lidt her. Nej. Du ved, hvad herren gør, hvis han finder ham her. Nej, det må ikke være sandt. Ej, vil du ikke sidde? Jo, tag en stol. Nej. Stor, dejlig stol. Nej, ikke i herrens stol. Nej, det er fejl. Skulle det være en dejlig kop te her? Den gik varme med det samme. Jo, tak. Sikkert da en betjening. Ja. Nej, tak. Ingen te. Ingen te. Nej, det er rigtigt. For hvad byder man uventede gæster? Gevalia! Lige præcis. Ja. Rigtigt, ja. Hans overskæg kilder, mamma. Kilder? Halløj, lille ven. Der er en fremmed her! Herre, tillad mig at forklare. Herren der var faret vild i skoven, og han var kold og våd og frøs. Herre, jeg vil gerne have lov at sige, at jeg hele tiden var imod det. Det hele er hans skyld. Jeg prøvede at stoppe det, men hør. Hvem er du? Hvad laver du her? Undskyld. Jeg får vild ud i skoven. Du er ikke velkommen her. Hvad tror du på? Ingenting. Nå, så du er kommet for at glo på udyret, hva'? Nej, jeg får vild i skoven og mangler bare et sted at være. Jeg skal give dig et sted at være! Nej! Hjælp! Bello får godt nok sin livs overraskelse, Vakkestad. Æbslefu, det er hendes lykkesdag. Jeg vil gerne sige tak til jer alle sammen, fordi I er kommet til mit bryllup. Det er vist bedst, jeg går ind og frier til pigen først, hva'? Og du, Lefu. Husk, når Bella og jeg kommer ud, så slår du... Ja, jeg slår musikken an. 1, 2, 3, 4! Ikke nu! Fanden. Der holder op med at slå hele tiden. Au! Jeg kan sætte hendes hår. Jeg kan lægge hendes make op. Jeg kan indrette jeres hjem. Nej. Nej. Gaston, jeg er sikkert en overraskelse. Jeg er en overraskelsesmester, Belle. Hør. Alle piger i byen ville ønske, de var dit sted, Belle. Det er i dag din lykkesdag. Dagen, hvor din drømme bliver opfyldt. Hvad ved du om mine drømme, Gaston? Masser. Hør. Forestil dig en gammeldags jagthytte.
Mit seneste jagtbytte ristende over ilden, mens min kone masserer mine fødder. Ja, og rollingerne leger på gulvet med hundene. Vi skal have en 6 eller 7. Hunde? Nej, Belle. Drenge. Drenge, der ligner mig. Tænk engang. Og ved du, hvem der skal være min kone? Ja, lad mig se. Nej, Belle. Gaston. Ja, jeg er målløs. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Vil sige, du vil have mig? Jeg er ked af det, Gaston, men jeg er slet ikke god nok til dig. 2, 3, 4! Sikke en fest, vi skal have nu i nat. Gaston, han skal fri til den pige, han kan lide. Belle skal nok blive min kone. Vent nu, ved det eller ej? Flyt jer. Hvad er der galt med hende? Altså, ja, jeg tager ham gerne. Den gamle knavpot. Er han gået? Har I hørt med? Han vil giftes med mig. Mig gift med den torskedumme, kedelige. Madame Gaston, har I nu hørt det? Madame Gaston, hans lille vi. Nej tak for mig, se ham jeg gør det, jeg ønsker mere end det her landsbyliv. Jeg længes ud fjerne horisonter. Jeg vil have livet eventyr. Og jeg tænker ofte på, om der bare nogen så. Jeg vil mere, end de kan forstå. Hvad laver du her? Hvor er min far? Din far har jeg ikke set, og desuden så... Jamen, hvor har du fået den hat fra? Den fandt jeg inde i skoven. Gik jeg stille og fredeligt omkring, og så kom der en flok ulve med hatten i munden. Skræmte ulvene væk, og nu er hatten min. Jamen, vi må finde ham. Jeg finder ud af, hvad der er sket med ham. Nej. Du ved, hvor han er. Nej. Papa? Så vi kunne ikke holde mund, var. Vi måtte byde ham indenfor og byde på te og tage plads i herren. Nej, jeg forsøgte faktisk bare at være gæstfri. Hallo, papa, er du her? Mamma, der er en pige på slottet. Så, Tip, jeg kan ikke lide, du finder på den slags historier. Jamen, jeg så hende. Ja, tak. Og så er det godt. Der er en pige på slottet. Hvad? Se, hvad sagde jeg? Jeg har aldrig nogensinde mødt en så uansvarlig og totalt ligeglad. Papa? Så du det? Det er en pige. Ja, det kan jeg da godt selv se. Nu skal du ikke blive fyr og flamme. I forstår det slet ikke. Det er hende. Pigen, vi har ventet på. Hun er kommet for at hæve fortryllelse. Vent nu lidt. Hallo, papa, er du her? Jeg leder efter min far. Det var det mærkelige. Jeg er sikker på, at der var nogen. Er her nogen? Papa! Papa! Belle, hvordan fandt du mig? Dine hænder, de er som is. Vi må se at få dig ud herfra. Belle, du må ud herfra. Hvem har gjort det her? Omgående. Jeg har ikke tid til at forklare. Du må bare ud. Nej, ikke uden dig. Hvad laver du her? Nøj, Belle. Hvem der? Hvem er du? Dette slots herre. Jeg er kommet efter min far. Slip ham dog fri. Kan du ikke se, han er syg? Så skulle han ikke have været trængt ind her. Men han kan dø. Hjælp ham. Jeg vil gøre hvad som helst. Der er intet, du kan gøre. Han er min fange. Men der må da være en udvej. Nej, vent. Tag mig i stedet. Dig! Ville du tage hans plads? Belle, du må ikke gøre det. I så fald. Lad ham så gå. Ja, men du må love at blive her for altid. Træd frem i lyset. Belle, du ved ikke, hvad du gør. Jeg giver dig mit ord. Godt. Nej, jamen. Kom her. Nej, vent nu lidt. Papa. Hør Vent på nu mig. lidt. Jeg har levet mit liv. Jeg er en gammel mand. Skål min datter. Hende kan du godt glemme alt om. Før ham til landsbyen. Herre. Hvad?
Jeg tænkte, nu hvor bilen skal bo hos os et stykke tid, at de måske ville give en mere komfortabel værelse. Men det vil du nok ikke. Dumt spørgsmål, undskyld. Du lod mig ikke engang sige farvel. Jeg ser ham aldrig mere. Og jeg fik ikke sagt farvel. Nu skal jeg vise dig dit værelse. Mit værelse, men jeg tror... Men du foretrækker måske fangehullet? Nej. Godt. Så kom med mig. Psst. Sig dog noget til hende. Jeg håber, du får det godt her. Slottet er dit hjem nu, så du kan færdes overalt. Bortset fra Vestfløjen. Hvad er der i Vestfløjen? Det er forbudt! Og er der noget, du mangler, så kald blot på tjenerne. Middag. Byd hende på middag. Du skal spise middag med mig. Og det er en ordre. Altså, hvor Gaston? Jeg synes, jeg så ham gå ind på krogen. Jamen, der kommer vi jo aldrig ind. Og jeg har også bare det helt forkerte outfit på. Og min lederhosen er altså også bare til vask. Hvad sker der? Hvem tror hun er? Hun er kommet til den forkerte. Ingen siger nej til Gaston. Nej! Hvor har du ret? Affaret. Ydmyget. Åbenlyst gjort til grin. Nej, det kan hun ikke tillade sig. Mere øl? Hvorfor ikke? Gaston, vi er simpelthen nødt til at tage dig sammen. Hvor jeg altså er ked af for, at du er sur, det er da klart. Alle de drenge, jeg ved ikke, synes du er noget så smart. Der er ingen i byen, så beundret som dig, og det skal du tæve os tit. Alle vil fjerne hver sten på din vej. Du er gutternes top favorit. Ingen slår som Gaston. Ingen går som Gaston. Ingen har sådan længe og lår som Gaston. Der er ingen i byen som man fik. Det er uanset sted og sæson. Alle gutterne prøver bestandigt at kopiere dit smil og din gang og façon. Ja, som Gaston, ingen ser som Gaston. Ingen har sådan en stærk karakter som Gaston. Det er klart, det er mig, der er byens beskytter. Og han kan den Gaston. Et langt hurra og 3 hip hip. Gaston giver et brød, når de andre siger hip. Lars som Gaston giver et Lars som Gaston. Ingen byder en modstander trods som Gaston. Som I ser er min arm som en lov. Han er bredskuldret, hærdet og selet. Præcis! Og hver centimeter er dækket af hår. Så som Gaston, ingen går som Gaston. Ingen spiller så flot med en klat som Gaston. Jeg er kendt overalt som min mesters bøger. 3 point til Gaston. Bare nu jeg træner sin æg til min morgenmad for at tage på. Men nu er jeg stor for 5 sin æg, og jeg spiser dem hele året. Går på jagt og på støvlerne, rørt som Gaston.
Maurice! Hør nu på mig. Jamen så hør dog. I må hjælpe mig. Han har en fanget i et fangehul. Hvem? Belle. Vi må hjælpe hende. Der er ingen tid at spilde. Stop lige, Maurice. Hvem holder Belle fanget i et fangehul? Udyret. Er det et stort udyr? Det er enormt. Med langt skyde. Usandsynligt. Og spidse tænder! Ja. Vil I hjælpe mig? Ja, så naturligvis du kan. Tak. Selvfølgelig vil vi hjælpe dig. Tak skal I have. Vi må skynde os. I et fangehul. Ja. Et udyr. Store usandsynligt. Ja. Adieu. Jeg troede lige, vi hjælpe ham. Det er godt skubbet, gutter, det der. Skøre gamle Maurice. Han er altid god for et billigt grin. Skøre gamle Maurice. Skøre gamle Maurice. Min frue, jeg har prøvet at tænke. Det tror jeg er farligt. Ja. Bels små skøre nejer Bels gamle, som du kan se er nærmest gaga. Og de tanker, jeg har prøvet at samle, eller netop den trøstevand. Jeg har lovet mig selv, jeg vil biftes med gæld. Jeg har udtænkt en strålende plan. Ja, så tror jeg, tager vi doktor. Nej, tror du? Og så gør vi. Ja. Ja. Nu forstår jeg det. Han som Gaston tale an, som Gaston! Ingen tvivl og en sød gammel mand som Gaston. Gaston tælle kokke til bryllupsfesten, men hvor han kan. Gaston! Hvem der? Søde, jeg tænkte, du kunne trænge til en kop te. Jamen, du er jo en Forsigtig! Det kan ikke være rigtigt. Nej, det ved jeg godt. Men her er vi altså. Jeg sagde, hun var smuk, mamma. Jo, vist, Tip, og så er det godt. Det er meget modigt, det du har gjort. Det synes vi alle. Men jeg har mistet min far. Jeg er min drømme. Jeg er alting. Så, barn. Alting ordner sig til sidst. Vent og se. Hør lige mig. Her står jeg sluderløs, som om middagen laver sig selv. Tip, så går vi. Farvel. Nu vel. Hvad skal vi så give dig på til middag? Lad os se, hvad jeg har i skabet. Du ville se bedårende ud i denne. Det er meget venligt af dem. Men jeg skal ikke til middag. Jamen, barn dog. Middagen er serveret. Hvad laver hun, mund? Jeg ved det ikke. Jeg sagde jo, hun skulle komme. Hvorfor er hun her ikke? Vær tålmodig, herre. Pigen har mistet sin far og sin frihed på en og samme dag. Herre, har de tænkt på, at hun måske er pigen, som er kommet for at hæve fortryllelse? Selvfølgelig har jeg det. Jeg er ikke dum. Nej. Men godt. Du bliver forelsket i hende, hun bliver forelsket i dig, og puff, fortryllelsen er havet. En midnat er vi mennesker igen. Så let går det ikke, Lumière. Den slags tager tid. Men rosen er allerede begyndt at visne. Det nytter ikke noget. Hun er så smuk. Og mig? Jamen, så se dog på mig. Jamen, det må de bare få hende til at glemme. Jamen, jeg ved ikke. Hvordan? Jo, de kan jo starte med at gøre dem selv lidt mere præsentabel. Ret ryggen og opføre dem som en gentleman. Og når hun træder ind ad døren, så sender du hende et stort og blændende smil. Prøv at vise mig dit smil. Måske... Ja, men uden at skræmme den stakkels pige. Du skal gøre indtryk. Vær venlig. Overøs hende med komplimenter. Men vær ærlig. Og frem for alt, styr deres temperament. God aften. Nå, hvor er hun så?
Hvem? Pigen, ja, pigen. Faktisk er hun i færd med at... grundet omstændighederne, som de er. Hun kommer ikke... Hvad? Jamen, der er noget... Sagde jeg, at du skulle komme ned til middag? Jeg er ikke sulten. Nu går op nu, eller jeg smadrer døren! Ja, herre, jeg kan selvfølgelig tage fejl, men det er måske ikke den bedste måde at vinde pigens Men det er jo hende, der er vanskelig! Varsomt. Vil du komme ned og spise middag med mig? Nej. Hør selv! Høfligt og venligt. Det ville være mig en stor ære, om du ville komme ned og spise middag med mig. Ja, og så siger vi tak. Tak. Tak selv, men nej. Du kan ikke blive derinde for evigt. Jo, jeg kan. Ja, godt. Så gør som du vil, og sult. Men spiser du ikke med mig, så spiser hun slet ikke! Seriøst her, du spytter mig lige i øjet. Jamen dog, det gik vist ikke så godt. Lumière, hold vagt ved hende og underret mig straks, hvis der er den mindste forandring. Stol på mig, mon kapitan. Ja, så kan vi vel lige så godt gå nedenunder og begynde at rydde op. Jeg spørger hende pænt, og hun siger nej. Hvad vil hun have, jeg skal gøre? Tikke? Vis mig pigen. I virkeligheden er herren flink nok, når bare man lærer ham at kende. Så hvorfor ikke give ham en chance? Jamen, jeg ønsker slet ikke at lære ham at kende. Jeg vil ikke have noget med ham at gøre. Jeg narrer bare mig selv. Hun vil aldrig se mig som andet end et udyr. Det nytter ikke noget. Nej! Nej! Nej, for Maria har sagt nej. Jamen. Kom her. Hun har sluppet ud. Gå væk. Så Chip op på plads med dig. Men jeg er ikke søvnig. Jo, du er. Nej, jeg er... Jeg slider, og jeg slæber. Dagen lang, og for hvad? Et kulinarisk mesterværk er spildt. Stop den flæben. Det har været en hård dag for os alle. Altså, efter min mening, så var hun altså bare stadig. Jamen, han spurgte jo pænt. Jamen, hvis herren ikke lærer at styre sit temperament, så vil fortryllelsen aldrig blive helt. Herligt at se dem i blandt os, mademoiselle. Jeg er hushovmesteren. Og det er Lumière. Enchanté, chérie. Hvis der er noget på... Lad være med at skubbe det. Hvis der er noget, du kunne tænke dig at sige... Hvis der er noget... Lad være, når jeg ikke er færdig endnu. Jeg tænkte nu, hvor du er kommet her. Hvis der er noget, vi på nogen som helst måde kan stå dem til tjeneste med, så skal de endelig... Ja! Det må du undskylde. Jeg er en smule sulten. Er du? Har I hørt det? Hun er sulten. Blus på ilden. Frem med sølvtøjet. Og væk dog porcelænet. Glem nu ikke, hvad herren sagde. Stille. Sniksnak. Jeg vil ikke lade det stakkels pigebarn gå og sulte. Så lad gå der et glas vand og et stykke ristet brød. Nej, Clocksworth. Hun er ikke vores fange. Hun er vores gæst. Vi må sørge for, at hun føler sig hjemme. Men så vær stille. Hvis herren opdager noget, så flår han os levende. Jo, selvfølgelig. Men hvad er en middag uden musik? Musik? Monsieur, mademoiselle, det er med yderste stolthed og største glæde, at vi byder dem velkommen. Nu beder vi dem tage plads og sætte dem tilbage, mens spisesalen stolt præsenterer deres middag. Vær vor gæst, vor betjening den er bedst. Bind din hvide serviet, chérie, mens vi gør klar til fest. Soupe de jour, canapéer, hvad kan nogen ønske mere? Prøv at smage her, udnyt chancen. De er lækkert, spørg fajancen. Vær dit fad, dans så glad. De er frankrig, det er mad. Vores middag her er simpelthen en fest. Tag nu og læs menuen, mens vi skummer skyen. Vær vor gæst,
vær vor gæst. Og vi tilbereder lidt en kulinarisk cabaret. Men du er forladt, du er skræmt, dekorerer vi der nemt. Slå nu bare dine folder, men servicen underholder. Her er sjov, her er grin, her er drømfri stearin. Værsgo og løft dit glas og følg dig tilpas. Vær vor gæst. Er du sur, har vi søde petit four. Vær vor gæst, vær vor gæst, vær vor gæst. Fester uden gæster er koncerter uden orkester. Det er fladt, men ikke en kat at springe for. De gyldne år, da vi blev en ven, de er væk, de gode glade år. 10 år her i støvet, det er noget, der har sløvet. Man bliver stivbenet, man glemmer det man kan. Det sker tit, vi bare går og drysser. Som en visken krokus, så kom du og hokus pokus. Der er en gæst, der er en gæst. Gudskelov, så bliver der fest. Glas med vin og postelin og hvidebue. Det er bedst. Hun vil nok bede om te. Den bliver brygget 1, 2, 3. Mine tekopper, de tramper, mens jeg kommer og jeg damper. Jeg bliver varm, ryger let. Hvad er det? Er det en plet? Få den væk, vi vil have 3 stjerner eller tast. Vi må være lystfri. Vil du have sukker i? Du kære gæst. Hun er gæst. Hun er gæst. Hun er gæst. Mange tak, mademoiselle, mange tak. Ja, godt show, ikke? Ja, så er det godt. Ud. Ja. Nej, ja. Ja, men du godeste klokken. Ja, så er det oppe i seng. Jeg kan da umuligt gå i seng nu. Ja, det er første gang, jeg er på et fortryllet slot. Fortryllet? Hvem har sagt noget om, at slottet er fortryllet? Ja, Det kunne jeg da godt selv regne ud. Jeg vil gerne se mig lidt omkring, hvis det går an. Vil du vises rundt? Ja. Jeg skal vise dig nogle ting. Vent nu lidt. Vi kan ikke lade hende gå og snuse visse steder, hvis du forstår mig ret. Måske de vil vise mig rundt. Jeg er sikker på, at de ved alt om slottet. Ja, det gør jeg. Ja. Og som de kan se, er pseudofacaden skrællet bort og har afdækket et minimalistisk rokokodesign. Bemærk de sjældne omvendte hvælvede. Det er igen et bevis på den sene neoklassicistiske barokperiode. Og som jeg altid har sagt, at det er barok, så ring til lægen! Hvor får du det fra, gamle ven? Ja. Hvor var jeg? Jo, hvis de bemærker... Hallo. Hvad er der deroppe? Ingenting af interesse. I vestfløjen støde trist og meget kedeligt. Så det er vestfløjen. Flot klaret. Hvad må han skjuler deroppe? Ingenting her, han skjuler det slet ikke noget som helst. Hvorfor siger du det? Hvorfor er han så forbudt?
Måske mademoisellen havde lyst til at se noget andet. Vi har nogle udsøgte goblinger, der stammer helt tilbage fra... Måske en anden gang. Hvad med haven, eller måske biblioteket? Hej, bibliotek. Ja, så sandt. Med bøger? I massevis. Det er bjerge af bøger. Skov af bøger. Garn af bøger. Skybrud. Oceaner af bøger. Flere bøger, end du kan nå at læse på et helt liv. Sagde du bøger lige før? Ja, det gik stærkt. Nej, der Hvorfor er du her? Jeg beklager. Jeg advarede dig mod at komme her. Det var ikke ondt. Er du klar over, hvad du kunne have gjort? Nej, stop nu. Forsvind! Vent nu lidt. Forsvind! Hvor skal du hen? Løfte eller ikke løfte. Jeg bliver ikke et minut længere. Men nej, vær nu sød. Vent!